Velkommen til min YouTube. I dag er jeg glad, fordi at jeg har fået lov til at komme i børnehave. Og så skal, fordi jeg har fået Panodil. Og så, så skal jeg op og lave trold ud af lær. Og så ved jeg ikke rigtigt. Men, og så skal jeg også nu lege, så vi ses. Hej. Og nu er vi så nede i børnehaven, og så skal jeg gå ind og lege med mine venner. Nu har jeg været i børnehaven, og nu skal jeg hjem i seng, fordi jeg er rigtig træt.